Velkommen i det her strålende vejr. Ja, jeg har jo skrevet en bog. Det vil sige, den er lige så ufærdig, som jeg er som menneske. Så den er, jeg har tænkt mig at læse lidt op fra den. Det er især, at det er inspireret ud fra Martinus' bog nummer 32, Livsmysteriets løsning, fordi det holder jeg rigtig meget af, og fordi det er faktisk jo alt, kan man sige. I 2012 fandt jeg ud af, at jeg gerne ville skrive en bog til børn og unge, fordi de skal vide, hvordan livet er, og alt er sjovt godt. Og især i dag, hvor der er mange, der mistrives, så er det jo vigtigt, at de ved, at der er en mening med det hele. Jeg sagde det i 2012 til Vagn Norik, som mange af jer kender. Og han, du ved, hver gang, at vi mødte hinanden, så sagde han, hvordan går det med bogen? Men jeg begyndte både at skrive et eventyr, og jeg skrev en anden historie, sådan noget, men jeg synes aldrig helt, det blev efter min mening. Jeg var aldrig helt tilfreds, fordi alt, kan man sige, handler om åndsvidenskab, men hvorfor ikke gøre det ud fra et af Martinus' symboler, i stedet for at finde ud af. Og jeg havde selv haft brug for det her. Jeg har 4 børn, så da de var små, så kom de jo også med de der eksistentielle spørgsmål og dybe spørgsmål om, hvorfor lever vi, og hvad sker der efter døden, og sådan nogle ting. Og man svarede på bedste vis. Og der var mange ting, at jeg selv synes, at jeg svarede fornuftigt dengang, men det var ikke helt i dybden. Og det var, man skulle finde ud af, om at det skulle være alderssvarende, når man skulle svare dem på noget. Ikke? Så er det nu, at man skal komme med den dybe forklaring, eller hvad? Ikke? Så den her målgruppe havde jeg tænkt mig, skulle være til børn fra 12-15 år, eller til forældre, der er begyndt at studere med Martinus' åndsvidenskab, og som gerne vil fortælle lidt til børn og unge, hvis de kommer med spørgsmål. Så det kan godt være sådan en slags opslagsbog. Men ja, så derfor så vil jeg læse lidt op, og jeg vil gerne bede jer om at finde jeres barn frem inde i jer. Fordi det er altså til børn, det skriver. Så og vi har jo alle sammen de der barn inde i. Og jeg starter jo med, hvor kan man finde af? Ja. Men I hørte jo det så fint forklaret af Ingemar i går, så jeg starter jo også med stjernefald nummer 1. Noget som er. Der er noget, der altid har været og vil være til evig tid. Hvad tror du, det er? Det er det eneste i universet, vi ikke kan forklare, veje eller måle. Ja, det eneste, der er total stilhed. Den energi, der fylder hele universet og er inde i os, er Guds jeg. Guds sjæl, som altid har eksisteret og vil fortsætte med at eksistere til evig tid. Den energi kender du som kærlighed. Så forstår du sikkert, at uanset hvor du er eller hvad du laver, har du altid kærligheden med. Du er unik og fantastisk, som du er. Kærligheden til dig selv er noget af det bedste, du kan have. Hvordan kan du og jeg give os selv kærlighed? Det kan du være at gøre det, du holder af. Det kan være, at du kan lide at spille bold, eller guitar, eller danse, eller synge, eller tegne. Hvad kan du lide at lave, og hvad gør dig glad? Uanset hvad du elsker at lave, så giver du dig selv kærlighed på den måde. Du og jeg er levende væsener, og vi består af noget, som vi kan se. Det er vores kroppe, og de er fysiske. Kroppen har indre organer som hjerte, lunger, tarme, nyre og blære, og det er alt sammen noget, vi kan måle og veje. Ja, der er også knogler og hud og blod. Men vi består også af noget åndeligt, det er din sjæl, som vi også kalder for hjertet. Når du hører noget, er det gennem dine ører, og når du ser noget, er det gennem dine øjne. Men det er dit jeg, der oplever. Vi siger ikke, mine ører hørte en klokke, eller mine øjne så fuldmånen i går. Du vil sige, jeg hørte, jeg så.
Du vil heller ikke sige, at min hånd tegner en flot tegning, vel? Du vil sige, at jeg tegner en flot tegning. Det er dit jeg, der oplever, og det eneste i universet, der er totalt stillhed, nøjagtigt som Guds jeg er totalt stillhed. Guddommen oplever igennem os. Vi kan opleve, fordi der findes kontraster. Hvis ikke der fandtes mørke, kunne vi ikke opleve lyset. Stilhed og bevægelse er den største kontrast i universet. Ja, hvad er kontraster? Det er modsætninger, kunne vi sige. Nat og dag, sult og mæthed, høj og lav og kold og varm. Som vi har talt om tidligere, er guddommens jeg det eneste i universet, der er fuldkommen totalt stilhed. For at Gud kan opleve, må der være noget, der er i bevægelse. Fordi det er det modsatte af stilhed. Og skaber den kontrast, der gør, at Guds jeg kan opleve, og vi kan opleve. Den hvide trekant øverst i feltet, alle vores jeger samlet, og det er det guddommelige lys. Gud har også en skabeevne, som består af moderenergien, det violette felt. Og så er det skabte, som er alt det fysiske. Det betyder, at Gud er et levende væsen, ligesom du og jeg. Og som alle levende væsener er. Vi kan ikke se guddommen. Vi lever indeni det her gigantiske levende væsen. Sammen med galakserne, planeterne, solen, månen, stjernerne, jorden, mineralerne, planterne og dyrene. Vi er både unikke og en del af guddommen. Det kan være svært at forstå og tale om noget, der er, og som vi ikke kan se. Men du oplever alligevel guddommen. Måske har du prøvet at bede en bøn eller tale til noget, du forestiller dig kan hjælpe. Der er noget, vi ikke kan se, som hjælper os og gør os godt. Noget, der altid er inden i os og omkring os. Vi ved også, at selvom vi ikke kan se elektricitet, så virker det alligevel. Vi kan heller ikke se kærligheden. Men vi mærker den alligevel, ikke? Du kan heller ikke se de bølgelængder, der gør, at du kan tale i din mobiltelefon, og den fungerer, hvis du også håber jer. Guds energi er inde i os alle sammen. Vi er på en stor eventyrrejse for at lære at blive mere kærlige og mere medfølende og hjælpsomme over for os selv og andre levende væsener. Hver oplevelse, vi har, er som et skridt fremad på vores rejse, og hele rejsens mål er, at vi bliver vores bedste ven, vores egen bedste ven, og være venlige over for alle levende væsener. Når vi viser kærlighed og forståelse over for os selv og andre, hjælper det, og vi gør vores rejse mere meningsfuld og sjov. På neden er der et rødt felt og et orange, et gult, et grønt, et blåt og et indigofarvet felt. Det er alt det fysiske i universet. Der er også en violet farve, som er moderenergien. Alt det sammen med alle jegerne udgør et gigantisk og evigt univers, som er det uendelige verdensalt og hele Guds levende væsen. Vi indeholder alle sammen et jeg, en skabeevne og en krop. Vi er levende væsener. Hvad forestiller du dig, når jeg siger Gud? Mange mennesker forestiller sig, at Gud er en person, som ligner julemanden eller en rar gammel mand med langt hvidt skæg. Det kan være svært at forstå, fordi vi ikke kan se Gud eller de kærlige energier, som Gud er. Vi kan heller ikke se følelser eller kærlighed. Vi ved bare, at det eksisterer, uden vi kan måle og regne. Når din mor eller far giver dig et kram, og du krammer tilbage, så er det følelsen af kærlighed i deler. Vi kan ikke se Gud, men fordi vi ved, at Gud eksisterer, kan vi forestille os via vores tanker, at det er en kærlig energi, der eksisterer overalt, og som hjælper i situationer, hvor vi har brug for det. Det er den energi, der skaber balance i det, vi oplever, og alt er godt. En dag vil vi forstå det hele, og at det hele giver mening. Det kan vi høre mere om, når vi taler om det indigoblå felt, som er et af de tre fysiske riger, universet består af mineralet, som er fyldt med hukommelsesenergi, planteriget, som har mest af anelsesenergien, og dyreriget, som har mest af tyngdeenergien. Alt levende i universet består af seks grundenergier. Hukommelsesenergien, instinktenergien, tyngdeenergien, følelsesenergien, intelligensenergien og intuitionsenergien. I hvert rige
farver og felter, er det en af de seks energier, der er den stærkeste. I hvert felt er alle energierne til stede, men i forskellige grader fra den svageste energi til den stærkeste. Ja, hvad er grundenergierne? Hvad er de seks riger, jeg taler om? Det røde område, du kan se fra neden i symbolet, er planteriget. Lad os se nærmere på det. Planteriget. Blomster, planter og træer, de aner lyset. De er mest af den energi, der hedder instinktenergien. Du kan også sige, at ud af de seks energier, planterne indeholder, er det instinktenergien, der er den særligste energi i planteriget. Lad os prøve at sætte os ind i, hvordan det er at være en plante. Kan du det? Okay, så starter jeg. Nu er jeg en plante. Jeg står i en dejlig have og føler solens stråler varme på mine blade, mens jeg suger vand op fra jorden gennem mine rødder. Jeg stræber mod lyset. Det er min instinktenergi, der gør, at jeg kan ane lyset, og hvad jeg ellers har brug for at leve. Jeg skal bruge næringen og vandet fra jorden, og jeg skal bruge lyset, som også er mad for mig. Jeg vokser og blomstrer og udvikler mig hele tiden. Mit jeg, min indre kerne, oplever gennem en drømmeverden, kan vi gøre det. For jeg er nemlig mest i den åndelige verden. Den verden er fuld af kærlig livsenergi. Det er den verden, alle levende væsener går over i, når vi sover og når vi dør. Jordmennesken som dig er der hver nat, men det kan du ikke huske så godt, når du vågner, og det er dag igen. Jeg kan mærke kulde og varme og søger altid mod lyset. Jeg er et levende væsen. Jeg tænker ikke ligesom dig og alle jordmennesker. Hvis du plukker mig, kan jeg mærke ubehag, og jeg dør og visner. Når jeg bliver plukket og står smuk sammen med de andre blomster i en vase, så går der måske lige et par dage eller en uge, så visner jeg og dør. Har du lagt mærke til, at vi vender os mod lyset? Hvis du kigger godt efter, eller endelig, lad os aftale, at du prøver at vende en plante en omgang. Den står i en vindueskarm, hvor lyset kommer ind. Tag et billede af den, så du kan huske, hvordan den vender. Næste dag eller to dage efter kan du undersøge, om bladene nu har vendt sig mod lyset igen. På den måde kan du også fornemme, med din instinktenergi, din anelsesenergi, at planten er levende. Jeg oplever ikke omgivelserne på samme måde som dig og de andre jordmennesker, selvom vi alle sammen indeholder de samme energier. Det var mig som blomst. Nu er det din tur. Som du måske ved, så begyndte de første plantevæsener at komme til syne i havet. Man kalder dem for alger, og fra dem udviklede planteriget sig til den mangfoldighed af former, vi kender i dag. Ingen ved præcis, hvornår det skete, men videnskaben siger, at det er over 1 milliard år siden. Planterne dannede altså grundlaget for det animalske liv, og efter et stykke tid myldrede havet af liv. På den tid var jorden og havet meget varmere end nu, og livet havde bedre betingelser end i dag. Havet dækkede næsten hele jordens overflade, og landjorden eksisterede næsten ikke. Men en dag begyndte planteriget at erobre landjorden, og noget forunderligt skete. Dyr, der levede i havet, begyndte at længes efter at leve i det grønne, hvor hav og land mødtes. Denne længsel fik langsomt fiskenes finner til at forvandle sig til luffer og senere til ben, samtidig med, at åndenkartet ændrede sig fra gælder til lunger. Det skabte et nyt slags dyr, kaldet amfibier. Udtaler jeg det rigtigt? Der kunne leve både i vand og på land. I Grønland har videnskabsmænd fået bestemninger af firebenede fisk, som bekræftede denne udvikling. Nogle planter udvikler sig til at være kødædende og er på vej til at udvikle sig videre til dyr. Nu lyder det, som om det bare sker sådan lige pludselig. Det gør det altså ikke. Der går myriader af tid, inden planter udvikler sig til dyr, og dyr udvikler sig til mennesker. De dyr, der levede i jordens første tid, var helt anderledes end dem, der lever nu. Fra livet i havet og til livet på landjorden er der et stort skred. Utallige mellemstadier må passeres,
Og vi ser også, at den dyregruppe, som i jordens oldtid var den herskende, var padderne. I vores tid kendes de kun som en ret ubetydelig gruppe, på samme måde som regnerne, der også i mellemtiden er blevet reduceret til en ubetydelig skovplante. Men engang var disse to livsformer herskende på vores blodets overflade. Mægtige regneskove rakte deres stammer mod himlen, og overalt myldrede padderne i mange forskellige former. Men udviklingen store hjul drejer videre. En dag var regneskovens og paddernes herredømme forbi. Jordens oldtid var passeret, og den middelalder, som vi nu skal høre, var en kendsgerning. Men jordens middelalder er vi inde i en tidsperiode, hvor vi kan begynde at se et sammenhæng mellem de opståede livsformer. Når videnskaben har givet denne tid navnet jordens middelalder, skyldes det, at den afkølingsproces, der indledte jordens skabelse og lå til grund for den første skorpedanse, nu er så vidt fremtrædet, at livet er begyndt at antage en roligere form. Til at begynde med, kunne det ikke undgås, at den voldsomme varme fra jordens indre flydende masse gang på gang brød igennem den ikke synderligt stærke skorpe, hvad der igen vil virke store forandringer i livet på denne skorpes overflade. Men efterhånden som skorpen blev tykkere og tykkere, blev det stadig vanskeligere for den indre flydende masse at bryde igennem. Hvad der igen resulterede i, at den atmosfære, der omgav jorden, efterhånden afgav bedre betingelser for det stadig voksende vegetabilske og animalske liv. Fra en urolig og kogende periode var jorden kommet ind i en mere rolig tilstand, og det er altså den, vi nu skal lære at kende som dens middelalder. Det tror jeg lige, jeg springer lidt videre. Vil I have en pause? Okay. Så fortæller jeg lidt om jordens middelalder, øjlerne og så videre. Så altså det er I, ikke? Så nu går jeg bare videre. Jeg skal fortælle dig noget, du måske ikke ved. Du og jeg lever stadig i dyreriget og har også tyndt energi, som er den energi, der er stærkest hos dyrene. Det er en tung energi, og den kan dræbe. Du tænker måske, at jeg dræber dig ikke nogen. Nej, men det er fordi, du er blevet mere menneskelig og kærlig. Vi har stadig tyngd energien i os i større eller mindre grad. Vi bruger energien til at fordøje den mad, med vi spiser. Vi bruger den, når vi er vrede, sure eller irriterede. Tyngdeenergien er den tungeste energi i vores nuværende rige dyrerige. Og også den tungeste energi i alle, af alle energier. Hvis vi er søde og kærlige og hjælper andre, bruger vi ikke tyngde energi så meget. Vi indeholder også følelsesenergien, som vi bruger, når vi er søde og kærlige og venlige. Nogle jordmennesker spiser ikke kød, fordi de ikke vil dræbe. De spiser grønt og frugt og meget andet, bare ikke dyr. Men hvordan er det så, vi finder ud af, hvad der er rigtigt og forkert? Det kan vi ved hjælp af samvittigheden, eller man kan spørge sig selv om, hvad man nænder. Samvittigheden er ikke det samme som godt og ondt. Samvittigheden er det princip, der forvandler os gennem mange liv, fra at være dyr til at blive rigtige mennesker. Du kan føle god eller dårlig samvittighed, fordi du ved, at det, du har gjort, enten er rigtigt eller forkert. Du kan også overveje, om det nænder at gøre det. Hvis du ser en edderkop indenfor, hvor du bor, så tager den sikkert ud i naturen, hvor den bor og elsker at være. Du nænder ikke at dræbe den, for den er en del af naturen og af levende væsen. Nå, lad os nu se et større billede. Lad mig lige prøve at samle brikkerne, så selv kan forstå, hvad der er skrevet til dig. Når vi levende væsen lever her på jorden, lever vi sammen med andre levende væsener. Hos os jordmennesker, som Martinus kalder os, er vi forskellige steder i udviklingen. Nogle har lyst til at slås, og andre vil gerne have det godt og skabe fred. Vi kan aldrig gå tilbage i udviklingen. Vi går altid op ad trappen og udvikler os til at blive mere og mere medfølende mennesker. Og på et tidspunkt nænder vi ikke at spise dyr mere. Vi nænder ikke at slå store eller små levende væsener ihjel. Og vi vil have mere lys og kærlighed i os og i verden, så der ikke findes krig og ødelæggelse. Den måde, vi kan gøre det på, er at øve os i at gøre det mest kærlige i alle situationer.
Dyrene udvikler sig fra at være egoistiske og kun tænke på sig selv og deres familie, til at blive mere jordmennesker, mere som jordmennesker, der bliver bedre til at give og tænke på andre levende væsener og hjælpe dem. Til sidst nænder vi ikke at dræbe mere, og vi føler med andre. Jeg har meget at lære endnu, inden jeg kan blive et bedre menneske og komme helt over i det rigtige menneskerige. Men jeg er på vej, selvom jeg skal bruge flere liv for at nå derhen. Jeg vil nyde rejsen og øve mig. Jeg glæder mig mest til, at vi får fred på jorden og kan gøre alt det, vi elsker at gøre i livet. Lige nu glæder jeg mig over mange ting i livet. F.eks. at være sammen med venner og familie og nyde solen og gå en tur. Og så elsker jeg at male og undervise og være kreativ og male på lære. Hvad siger du? Hvad glæder du dig over? Og hvad glæder du dig til? Det jordiske menneske. I de tidligere kapitler har vi set, hvordan livet på vores klodes overflade har fulgt en udvikling fra spire til træ med grene og brune. Alt har viklet sig ind i hinanden på en måde, så vi kan se en plan. Vi kalder den her plan for Guds plan, fordi vi erkender, at bag denne plan må eksistere et væsen, som har vidst og ved meget mere end noget almindeligt menneske kan. Med tiden begyndte mennesker at rejse sig fra dyrerigets rækker. Det jordiske menneske opstod ikke fuldt færdigt, men udvikler sig gradvist både fysisk og åndeligt. Vi er på vej mod det rigtige menneskeværende. Efter mange årtier og tusinders udvikling står vi nu på tærsklen til en ny epoke, det rigtige menneskerige. Det er et rige, hvor mennesker har overvundet sine dyriske instinkter og lever i kærlighed, forståelse og medfølelse. Vil I gerne høre mere? Ja. Okay. Hvordan bliver det mon det rigtige menneskerige? Det rige, vi endnu ikke er nået til, men som Martinus fortæller, vi alle sammen kommer ind i om ca. 5.000 år. Det rigtige menneskerige. Når vi når dertil, bliver det en dejlig lang periode af lys og kærlighed. Alt det, vi har været igennem, har gjort os til bedre mennesker. Og nu kan vi nyde det, og det kan vi lige så længe, vi har lyst. Vi kan bruge de evner, vi har med os, og gøre alt det, vi vil. På et tidspunkt svæver vi igennem den åndelige verden, hvor vi også har intelligensenergien og intuitionsenergien, og vi er blevet engle. Det er faktisk kun din fantasi, der kan sætte grænser for, hvor dejligt du får det. Hvad siger du til det? Det er ikke bare skønt at opleve alt det, du elsker, og der vil ikke være alle de tunge tanker og ubehagelige oplevelser. Vi er i den åndelige verden lige indtil vi ikke gider alt det dejlige, lyse, lette og vidunderlige igennem. Vi bliver nemlig mætte af kærlighed og ønsker at komme ned på jorden igen og opleve en fysisk krop. Først som mineral og videre til en plante og til et dyr igen. Nu har vi været igennem en enkelt bane i universets evige kredsløb og skal gennem de samme riger bare klogere og mere kærlige. Mineralriget, når vi skal leve igen på jorden, så får vores jeg lov til at stille og roligt at leve sammen med andre levende væsener som mineraler. Mineraler har også et jeg. I vores kroppe har vi bitte små levende væsener, og nogle af dem er mineraler. Og ligesom i planteriget, hvor instinktenergien var højst udviklet, så er hukommelsesenergien mest udviklet hos mineralerne. Mineralerne er levende, selvom vi ikke kan se, at f.eks. sten og ædelsten, de bevæger sig. Mineraler lever sammen med andre mineraler og udvikler sig stille og roligt. Mest af alt befinder de sig i den åndelige verden. Men de har jo også fået en fysisk form. Du ved godt, at ikke alle levende væsener er det, som du og jeg. Det kan bare være svært at forestille sig noget, vi tror, at dødt materiale faktisk er levende og har et jeg. I mineralriget for eksempel bjergearter og krystaller lever der en masse jeger. De jeger har hukommelsesenergi og husker alt det, vi har oplevet i tidligere liv. Og kan nu forstå, at uanset om det, vi har oplevet, har været godt eller skidt, så giver det mening. Vi kalder også mineralriget for salighedsriget, fordi vi kan se hele puslespillet gå op, og alt har været til glæde og gavn. Alt hænger sammen og er en del af det store billede.
De her jeg er også en del af Guds jeg, et levende væsen, og også selvom vi ikke kan se det lige nu og her. Den stærkeste energi i mineralet er hukommelsesenergien. Kan du huske, hvad vi talte om i starten? Det er nemlig det her rige, hvor vi forstår og kan huske alt fra tidligere liv. Næsten som en film, der ender lykkeligt. Nu vil jeg prøve at forestille mig, at jeg er et mineral. Lad mig lægge mig ned og prøve at være en sten. Meget svært. Men her, hør her, den prøver jeg. Jeg lever mest i den åndelige verden. Og i det her liv, og i mange flere, lever jeg mit liv på jorden. I en indre verden, hvor jeg husker min tidligere liv på jorden og mindes det hele. Jeg ved nu, at alt har en mening. Også det, jeg i min tid som jordmenneske oplevede som ubehageligt. Alt har alligevel en mening. Alle brikkerne i det store puslespil ligger som de skal og giver mig en viden om, at alt er så godt. Skal jeg lige læse lidt stjernefelt nummer 2? Så, det gør jeg. Alt har en årsag og en virkning. Skal jeg lige? Jeg tror, at de fleste er en godt. Lige meget hvad vi gør, så gør vi det af en årsag. Vi spiser, fordi vi sulter. Alt hvad vi gør af en årsag har en virkning. Vi bliver mætte, når vi har spist. Der sker noget i vores tarme, når vi spiser, og så videre. Sådan er det med alt vi gør. Alt har en årsag og en virkning. Du har sikkert prøvet at skubbe til den første domino-brik, så alle de andre brikker faldt i en række. Sådan er det med alt i livet. Hver eneste handling, vi laver, har en virkning og fører noget andet med sig, uanset hvor lille eller stor handling er. Nej, vi falder ikke, men der sker altid noget, når vi gør et eller andet. Det er som i et eventyrland, hvor hvert skridt, du tager, får noget andet til at ske. Hvis du hjælper en ven, kan det udløse en kæde af glade begivenheder. Og hvis du glemmer din paraply, kan det føre til en sjov regndans. Eller når du tager en blyant og sætter den på papiret, så skriver eller tegner den, fordi du med din hånd fører den rundt på papiret. Prøv at tænke på flere oplevelser eller noget, du gør, som du godt ved vil føre til noget andet. Det er som om universet er et gigantisk ocean fyldt med bølger. Bølgerne kan være alle handlinger og begivenheder, der sker overalt. Hver handling er som en lille bølge, der får hele oceanet til at bevæge sig. Når noget udvider sig og bagefter trækker sig sammen, så giver det en bevægelse. Vi ved også, at vores åndedræt er en bevægelse. Du trækker vejret ind og puster luften ud. Det giver en bevægelse i dine lunger, og du kan også mærke dit hjertes kredsløb. Bølgerne i oceanet er også en årsags- og virkningskæde. Når en bølge starter, udløser den en kæde af bevægelser og påvirker alt omkring den. Hvis alle levende væsener er som små fisk i det her store, kæmpe bevægelsesocean, og en fisk svømmer i en bestemt retning, så påvirker det vandet omkring sig. Og det kan skabe små bølger, der påvirker andre fisk. Vores handlinger påvirker andre præcis, som når du kaster en sten i vandet. Det skaber ringe i vandet og påvirker alt omkring dem. Det betyder alt sammen, at vi selv er årsag til det, vi oplever. For eksempel, hvis jeg bliver drivvåd en regnværsdag, som i dag, når jeg går ud uden regnfrakke på eller en paraply i hånden, så er det, fordi jeg ikke har taget en regnfrakke på eller har husket paraplyen. Vi er selv årsag til det, vi gør. Og det vi oplever, og det vi er. Begivenhederne står i kø for at få dig i godt humør. Og husk, at når du gør noget godt, så får du det godt, og det påvirker dem omkring dig. Når du griner, så smitter det andre mennesker, og de bliver også glade og griner med dig. Det kan være svært at forstå. Jeg tror, jeg slutter her. Slutter du helt nu?
Nej, jeg tænker, at, at jeg synes, jeg kan se, at der er flere, der falder i søvn. Så. Nej, det er jo det. Det er jo det. Det gør vi. Det er sådan en god domme. Vi lyder. Det var fantastisk. Men altså, der skal selvfølgelig, det er jo noget, jeg skal arbejde videre med, fordi det ikke er, den ikke er færdig endnu, men jeg er i hvert fald kommet i gang med den. Så hvor langt er du kommet? Ja, jeg har faktisk skrevet om alle stjernefelterne, men jeg synes stadigvæk, jeg mangler noget i de andre. Jeg har skrevet, det første har været det længste, det er det, jeg koncentrerer mig mest om. Ikke? Men jeg tror, den er oppe på 68 sider, altså i en bog. Okay. Og det er noget med 16-20.000 ord, jeg har skrevet. Ikke? Så, ja. Nå, det sagde du, hvad aldersgruppe, hvad er det? Jamen, det er 12-15 år, tænker jeg. Ja. Og især, hvis der er mange børn og unge, de bliver, altså, når de mister en pårørende, så begynder de jo også at spørge ind til, hvad sker der efter døden og sådan nogle ting. Så det er jo ikke sådan, at jeg tror, at en 12-årig går hen og skal læse sådan en bog her. Men jeg mener, at det er også godt for os forældre og andre voksne, der har med børn og unge at gøre, at de måske lige kan... Det allerbedste er at stå op i Martines værk, vil jeg lige sige, ikke? Men hvis man sådan lige skal prøve at fortælle noget til børn, så kan man måske godt bruge den, ikke? At måske som et opsatsværk eller noget. For jeg tænker nemlig, at jeg vil skrive sådan i de forskellige fag. Det er en bog med 12 kapitler. Og så vil jeg skrive lidt om, sådan, så folk kan slå op, altså i indholdsbetegnelsen, hvem er Gud, eller hvad er Gud, eller noget, sådan så folk kan gå ind og sige, okay, så læser jeg det her for mit barn, eller noget. Ikke? Ja, Peter? Altså, jeg har da i hvert fald erfaring fra i hvert fald min ældste søn, at børn begynder jo, når de kommer i et vist udviklingstrin, så begynder de jo, altså når de sådan, kan man sige, kommer ud af børnehaven og kommer ud af de første skoleklasser, ja. Så begynder de jo selv, de fleste, at stille sig spørgsmål til livet. Ja, præcis. Og, og jeg kan huske, den min ældste søn, han kom til pludselig at tænke på, altså han var jo så afhængig af os som forældre, ikke? Så kom han til at tænke på, Gud, hvis vi lige pludselig døde, hvad så? Ja. Altså. Ja. Og så lidt senere, så kom han til at tænke på, vi var på sommerferie, hvor man sådan er mere ude, og så fik han øje på stjernehimlen. Ja. Og så tænkte han, hold da op. Ja. Det er jo noget mere. Noget helt andet, end han lige havde tænkt sig lige. Ja. Altså, at universet var jo langt større, end han lige havde tænkt sig. Ja. Og så får man en god snak om det, og så får man alle ind, om de spørger mere ind til, hvad så. Og så, hvis de er meget nysgerrige, så kan man jo begynde at gå lidt dybere. Mm. Så, men ja, og hvorfor er himlen blå, og alle de her spørgsmål, de kom med, ja. Hvorfor er himlen blå? Det er på grund af, altså, det er det, der lyser, jeg kan ikke lige huske den nøjagtige tals, men jeg har filosoferet lidt over det faktisk, at fordi der er blåt i alting, ingen gang den hvide maling, vi har, er helt hvid. Der er altid blåt i. Og blå, det er jo intuitionens farve, ifølge Martinus, ikke? Altså jeg tænker, der er blåt over, altså i alt er der den blå farve. Så, altså, og det er derfor mange kunstnere maler lidt rødt i, fordi det er komplementærfarven til blå, og så for at gøre det lidt mere varmt, billederne. Så altså, der er blåt. Men selve den forklaring der, jeg kan ikke huske den. Men det er noget med lys, hvordan lyset brydes, og sådan også blå farve, den bryder det bedre end den røde, for eksempel. Okay. Ja. Jeg synes, du har en dejlig stemme, når du sådan står og læser op. Har du tænkt at lave en lydbog, hvor du selv indtaler, eller? Jeg har tænkt på det, ja, og tak. Jeg har tænkt på at skulle læse det ind. Så. Fordi det her er også meningen, at når jeg får den ordentlige gennemarbejde og sådan noget, Så skal det være en, der skal gives. Det er ikke en, jeg vil sælge eller noget. Altså, jeg skal bare være helt sikker på, at det, jeg skriver, er rigtigt.
Og så tænker jeg nu også, at jeg vil læse den op og lægge den ud, sådan at... Ja. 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 Tak. Fantastisk. Nu er du... Altså, jeg går tilbage til det andet der med blå. Men jeg kunne forestille mig, jeg ved ikke, det var en tanke, jeg lige fik, da du sagde det der med, at det blå var sådan. Men den røde, grunden til, at det bliver rød, når vi ser solnedgang og solopgang især, det er på grund af, at det er vand i. Så det kunne være, at den blå var uden vand i store grove træk, fordi den røde i den grad, altså når den der flamme kommer op på himlen, de der smukke solnedgange og solopgang, der har jeg læst mig til, at det er simpelthen på grund af vandet, der er i luften. Ja. Så kunne det være med den blå. Det ved jeg ikke. Ja. Det var bare sådan en tanke. Jeg kan ikke vide, men det er lige så meget, der er spørgsmål. Kan det være tilfældet, at den blå så er uden vand? Det var det. Selvom vi siger også, at vandet er blå. Det er det. Kommer jeg pludselig sammen? Ja, det kører nu meget i stedet. Ja, men altså, jeg vil gerne svare helt korrekt på det. Jeg ved, jeg har læst, og jeg kan bare ikke rigtig huske den ordentlige forklaring. Det kan vi finde på Google. Jeg vil bare gerne give den væk. Jeg har malet himlen blå, det er svært at svare på. Jeg kan ikke huske mere. Men jeg sagde det, fordi jeg kan nemlig huske, at min ældste søn spurgte, hvorfor er himlen blå og sådan noget. Jeg kan huske, der kom jeg til Kåre, der undersøgte mig selvfølgelig. Men ja. Og hvad sker der efter døden? Og alle de der spørgsmål, mennesker måske også selv har svært ved at svare på, ikke? Så er det rart, at man lige har Martinus Rønsund. Jeg har lige googlet det. Ja, tak! Himlen får sin blå farve, fordi ilt- og kvælstofsmolekylerne i jordens atmosfære mest effektivt spreder lys med korte bølgelængder blå. Sådan der. Og det er jo den højeste energi, og den røde er jo den er jo den tunge energi, ikke? Det er jo to modsætninger. Ja. Det er mening. Den her bog kunne jo også bruges til helt nye. Altså, det kunne ikke kun at være børn, det er bestemt også noget til helt nye. Nogen, der er lige får lyst til. Ja, og så vil i gang med at læse, tænker jeg. Ja. Det er også en... Det må gerne give lyst til, at man læser det rigtige værk. Ja. Det er jo ikke, altså det er ikke svaret, men når man ligesom på den måde bliver interesseret i at læse det rigtige værk, ikke? Men der er også rigtig mange, der er svært ved at tale om døden, for eksempel. Ja. Og der er det jo godt, hvis man så kunne læse det op, så man ligesom er sat lidt fri. Ja, så det er ikke den selv, der har... Ja, så man selv lærer også af det. Jo, nemlig, ja. Så. Er der... Ja? Ja, jeg synes, det var helt fantastisk. Jeg tænkte, den vil jeg gerne læse til mine børn. Tak for det. Ja. Tak, og det er jeg glad for. Jeg vil så gerne, at de skal vide lidt mere. Ja. Ja. Ja, det er så smukt. Tak for det. Ja, det er det nogen, der skriver med os om nu til børn. Det er jeg glad for at høre. Det er sådan lidt følsomt, der skal læse det op. Ja, men det smukt er noget det her. Jeg fik helt sådan bogshud, og det er meget smukt til børn. Ja, tusind tak. Tak for det. Det er jeg altså glad for. Så. Nå, der er ingen tvivl om, at I er med, at nu har du fundet ud af det med børnene, og det er børnene, der er fremtiden, når man så sige. Så det kan kun være super, altså at vi kan få det på et plan, hvor vi kan simpelthen, og især fordi de er så på en måde meget vidende og samtidig meget spørgende, den børn og ungdom, der er i dag. Så jeg tror simpelthen på, at det er virkelig altid at spørge. Det, jeg oplever mest i de kredse, jeg kommer rundt omkring, det er mest 50 plus. Så det kan godt være, at det kommer lidt ned længere. Så vi ligesom kan sige, altså, hvordan får vi fat i de nye? Ja, fordi det ligger mig meget på sinde, at de unge, altså, at de får det bedre, og de ligesom har, at der er håb, altså, der er glæde, og de skal gøre de ting, de er glade for. Vi bliver jo fodret med frygt hver dag, ikke? Altså, vi skal fodres med kærlighed for børn. Fordi hvis vi åbner fjernsynet, så er det frygt. Altså, selvfølgelig skal vi vide, hvad der sker i verden, men vi skal altså have det godt at leve vores liv, ikke? Og det skal vores børn altså også. Ja, det er vigtigt.
Ja. Men det er jo klart, hvis du ikke har hørt præsten kl. 8, så bliver de nødt til at sige den til 9, og hvis de ikke har hørt den der, så bliver de jo nødt til at blive ved med at gentage det. Ja, ja, det er klart, det er vigtigt. Det er jo deres argument. Ja. Ja, men jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har brugt egentlig. Ja. Var det der med døden og børn, det der Peter Hors, som snakker? Ja. Hvor kommer du ind i det på i bogen? Hvor begynder du at tale om det henne? Hvor gør det henne? Ja, det er bare et stykke længere henne, ikke? Jo. Fordi det jeg tænker jo også, at min erfaring med mine børn, det var jo, at de alle sammen, jeg ser på alle børn, de får det, at de er 5, 6, 7, eller hvornår det er, så det får lige den der frygt for, at de mister deres forældre. Ja. Jeg har jo oplevet med alle mine børn. Ja. De stiller de spørgsmål, og det er stensikkert, det er dødsikkert, ikke? At de gør ja. Det. Ja. Og det er sådan en periode, de har i deres liv. Ja. Det kan vare flere år, ja. Og så stiller de bare de spørgsmål, og det tror jeg er utroligt vigtigt at få besvaret. Absolut. Og det er jo en nøgle til det hele. Ja. Det er døden, at vi ja. Har det også, ja. Og vi, eller i hvert fald, vi lever på den anden side. Vi ja, men det kommer jo ind på, når jeg tæller ja. Reinkost. Ja, ja, selvfølgelig. Fordi ja. Det tror jeg er rigtig vigtigt, at jeg forældre kan sove ja. Til, at jeg skal læse for deres børnebørn. Ja. Fordi de fleste aner ikke, hvad de skal sige, ja. Ja. Når de kommer, når de får bestilt det spørgsmål. Og det gør børnene endnu mere utrygge. Ja. Ja. Altså, jeg kan huske, da jeg var barn, ikke? Min mor lærte mig, fader vores, og siger, og tænkte, de der voksne, de er mega kloge til, jeg har ikke været ret lille, jeg har ikke været ret stor. Og så tænker jeg, at jeg har meget respekt for dem, for dengang jeg er 5, 6, 7 eller sådan noget. Og så siger jeg til min mor, hvordan ser Gud ud? Og det kunne hun ikke svare på. Nej. Jeg tænkte, der tabte jeg rigtig meget for hende. Fordi hun kunne ikke svare på sådan et spørgsmål. Ja. Er det, når man er lille og naiv? Ja, ja. Men det der, hvis man spørger, det må være det samme. Hvis man, hvad sker der, når vi dør? Så står det, jeg har set flere. Ja. De aner ikke, hvad de skal svare. Nej. Og børnene, de bliver jo helt... De taber ja. Noget fra forældrene. Ja. De prøver slet ikke svare på det. Nej. Hmm. Det er jo svært. Det er jo svært. Man ikke har... Og derfor vil jeg have ønsket... at jeg havde kendt til Martinus dengang, at mine børn var små, ikke? Mm-hmm. Ja, Peter? Ja, jeg kommer lige i tanke om det her, lige i sådan en morsom forlængelse af det, Jan sagde, at i en af Per Brusensens bøger, så er der han sådan et citat af en dreng, en lille dreng, stod på en af hjørnerne siden der, så siger den her lille dreng, som børn nu kan være logiske, så har han jo så fået at vide, at Gud er jo skaber af det hele, men han er usynlig. Ja. Og så siger han jo så med sådan en barnelogik. Det er da godt, han er usynlig, fordi ellers så vil han jo spærre for det hele. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja. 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 Så efter børnehøver, at der kunne komme med nogle lidt viden til børn. Ja. Jeg prøver at fortælle dem frem på, selv når de spørger mig om, hvor skal jeg nok døde på dem. Ja. Det siger jeg jo lige, for jeg har jo talt om det hele tiden, ikke? Men det var fantastisk at få det. Og jeg elsker din bog, jeg synes det. Jeg glæder mig, at den kommer, så jeg kan læse det. Hvor gammel er din børn? Ja, den yngste, hun er 6. Eller børnebørn, ikke? Ja, børnebørn. Ja. Og hun er 6, og så en dreng på 11. Ja. Og mit ældste barn på 17. Jamen, så skal jeg skynde mig, kan jeg? Ja, ja. Han er på 17. Er vi ikke enige om, at den næste, hun skal se at blive færdig? Ja, absolut. Eller skal hun blive med? Nej, ja, absolut. Og ikke nok heller var for langt. Nej. Du bør mest til de vigtigste punkter, for det er så vigtigt, at man får læse nu. Det er, som jeg sagde, søger til det. Fordi de ved jo ikke, at se på min børn, man mikker på alle uger gennem tiden. Nej, du ved sådan noget. Det kommer der bare fra mor, hvor hun kommer med sådan noget. Det er sådan noget, og det siger de jo ikke rigtigt. Hvis der er en bog, så er det lidt om. Ja. Så er det jo ikke. Så er det rigtigt. Det kommer jo ikke fra mor, hvor hun kommer med. Ja, det regner. Ja. Det er så vigtigt, synes jeg, det er forfærdeligt vigtigt, at børnene får det. For jeg er sikkert, de tænker det og spørger det så meget. Jamen det gør de nemlig, og de får ikke rigtig nogen. Nej, de får det ikke, så hænger de bare der og bliver som så ulykkelige af det også. Ja. Det er brilliant, det du gør. Jamen, det er på tide med mig.
Og du klæder det så. Tak. Tak for det. Jeg var tidligere lidt blevet gjort. For de er jo ikke uvidende børn. De er jo meget... Nej, de er nemlig meget... Men, så de kommer jo lige fra den anden vej. Nemlig, jeg har jo mere og mere end nu, så det er jo andre ja. Så de vil vide mere. Ja, det vil jeg, så det gør fantastisk. Mm. Tak. Og jeg er sikker på, at Per Brusensen ikke vil bebrejde dig, hvis du bruger det der citat. Det jeg tænkte lige på, det vil jeg lige spørge dig om, fordi det er jo... Per Brusensen er jo død, så ja. Han vil garanteret ikke bebrejde dig. Nej, jeg skal lige have det skrevet ned. Det var godt. Fordi jeg også kan, jo, jeg kommer også med, jeg kommer nemlig også med en opskrift på, hvordan man er gode venner. Og så vil jeg, og sådan nogle citater der vil jeg også sætte ind, så der kommer sådan lidt liv og lidt andet, man får, ikke? En god idé. Det jeg vil sige, det var, at jeg synes, at den er formuleret fantastisk godt, med og selvom den er lang. Men så kunne du, at det som er essensen, altså, frem for forklaring. Det kan du ikke gøre med en tydeligere skrift, eller på det, ligesom Martin har gjort med den her, der hedder skrift eller sådan noget. Hvor ligesom at sige, fordi der er nogen, der har brug for den lange forklaring. Præcis. Så vil jeg godt følge, ligesom, at du har det, fordi at jeg vil også. Ja. Men jeg kender til altså, nogle folk, som i den grad skal have det med ting sker, om man så må sige. Ja. Og der synes jeg umiddelbart, at den var fint. Ja. Altså, så på en måde skal det ikke blive ud, men du skal lave sådan nogle, som man ligesom kan sige, essensen. Ja, men det er også det, der kan være svært. Det er også kontraster, hvis der er noget, der er rammet ind, og så noget andet. Præcis, ja. Så bliver man lidt interesseret, der står ja. Der. Men, eller det ene, der er forklaring til forældrene, og så. Ja. Ja. Men jeg synes, at det, der, jeg synes ikke, det var for meget. Tak. Tak for det. Tak. Er der andre, der har spørgsmål eller noget? Ja? Nej, jeg vil bare sige... Som jeg kan svare på. jeg vil bare konstatere, at det, når jeg hører dig læse, og jeg prøver mig selv at sætte mig et barnets sted, du har en meget kærlig tilgang til det, meget kærlig grundtone, lige det, du forstår og siger eller skriver, og meget forstående, rummende. Og det er meget vigtigt for børnene, at forstår det. Altså, det er jo ikke... Altså, det er veldig godt, det du har sagt. Det er en god måde, du har slået. Altså, godt begyndt at have et bullhand, ikke? Ja. Så du er kommet godt i gang. Tak for det. Tak. Vi håber bare, at den bliver færdig, og så vil jeg sige, hvis du skal have den... Du skal jo også have den finansieret, der kan du jo søge Martinus Dialog for. Hvor jeg er formand. Ja. Og der kunne vi jo for eksempel... Alle har der været for eksempel. Og det er en mulighed. Ja. Fordi vi har jo... Tag bukspore, vi sponsorerede, vi har flere andre, festværkene, alt muligt forskelligt. Ja. Det er jo 4-5 bøger, har vi, så du skal bare lave en ansøgning til os, så den kan blive finansieret. Ja. Og så den bliver finansieret, så kan den jo gives væk jo. Ja. Det er dem, der er interesseret, så det bliver efter gavemassivt, bliver givet væk, og så kan de jo altid sponsorere, donere, eller hvad de har lyst til, som, hvis de er taknemmelige for det. Ja. Så det kører i det der cyklus der. At vi sørger for, at den bliver trykket, og vi får indhenter tilbud på den. Ja. Hvor mange sider der, hvor det er farvet og hvad størrelse, det kan vi bare få den trykket. Ja. Trykt, og så måske også, selvfølgelig skal det symbol også ind i den. Eller hvis man må man det? Det er sådan noget, vi ikke skal spørge så meget om. Nå. Altså, men det skal vi, det er, at vi finder sig en løsning på. Ja. Det har vi været igennem 1000 gange, det der. Ja. Så det ved vi godt, hvordan vi kommer til. Ja, okay. Godt nok. Jamen, det er jeg glad for. Ja, det er vi andre også. Ja, jeg er også glad. Ja, vi glæder os rigtig meget. Jeg glæder mig rigtig meget. Tusind tak. Og så er der